alle sammen. Så vi er 2 piger, som I nok kan se. Og vi vil gerne starte en Minecraft-server. Yep, det vil vi nemlig. Nemlig. Nu begynder vi på vores server, som vi vil. Ja, så nu begynder vi på vores Minecraft-serie. Og det her, det er Sofie, som I nok kan se. Og mit Minecraft-navn er One Girl Player, men jeg hedder rigtig Nicoline. Bare så jeg ved det. Og mit Minecraft-navn er Sofie_DK. Ja, det kan I godt se. Okay, så vi har så startet den her nye verden. Og vi har så allerede fået lidt ting, men det gør ikke noget. Fordi det er meget, meget vigtigt, vi har fået. Ja. Så vi skulle lige stoppe lidt videoen, men nu er vi tilbage igen, og det er ved at blive aften. Jeg har fået jern! Og jeg kan se lige ved siden af mig, der er blevet gravet noget. Er det dig, Sofie, der har gravet? Ja, undskyld. Okay, det er okay. Okay, jeg har faktisk fundet rigtig meget jern. Og jeg skal også lige have det der kul der. Det her kul. Det er ved at blive nat. Jeg kan ikke lide det. Det kan jeg heller ikke, og det er godt, vi har jo, vi kan lave, nej, vi kan ikke lave seng, fordi vi har ikke noget træ. Og vi kan heller ikke lave. Okay, så lige nu er jeg i gang med at slagte nogle får. Og Sofie, hun er rimelig modig, og hun bevæger sig allerede ned i en hule. Gardine, yeah! Som jeg er bare fuldstændig modsatte. Der går en gang om peaceful, kan jeg gå ned i en hule. Hun er rigtig bange. Hun er pyttegrig. Ej, jeg har fundet 23 stykker kul allerede. Wow. Og 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Hvad hedder det? Og så jeg var i ørken, hvor der er sneområde. Er du allerede det? Ja. Men der er bare en ørken lige ved siden af, så. Jeg kommer op til dig. Okay. Ja, nu har jeg rimelig fine ting, og vi kan i hvert fald få en masse jernhakke. Er der jern? Ja, jeg har fundet jern. Jeg har 11 stykker jern. Lige nu er jeg i gang med at fælde noget træ. Og hvor er det henne? Der så når man står på den der bakke, ikke? Altså, så er det sådan... Altså, nej, der hvor vi spawnede. Så kan man se ørken. Jeg prøver lige at hoppe derop. Der er sådan en ørken lige ved siden af. Der, ja. Og så fortsætter du bare, så kommer du til vinter. Au. Nu er jeg i gang med at lave mig en pickaxe. Og jeg skal til at lave en ovn, så vi kan få alt det her jern. Ja. Sofie, hun har lavet for noget 11 jern, hun er så hurtig. Sådan lidt hurtigt som en lyn nu. Ja. Hvad hedder det? Placer lige min crafting table, så vi kan få. Wow, jeg har meget sten allerede. Jeg har sådan 52, 53, 54. Jeg tager lige noget sand. Okay. Ui, der var crafting table. Jeg laver altså... Nej, jeg er allerede så hurtigt. Hvad var nu? Jeg skal lave en kiste. Har du lavet en ovn? Ja, jeg har lige nu mit jern derinde. Okay, så putter jeg også mit jern i. Jeg laver lige 2 sværd til os. Ja, i jern. Wow, jeg graver bare en tak med, så kommer der kul. Ja. Ja, jeg skal lige ned og have det her kul. Okay, så lægger jeg den i kisten. Sammen med sandet.
Vi skal også have noget mad. Ja. Jeg laver så også en hakke ud af noget jern. Er det okay? Ja. Det bliver snart nat. Ja, og jeg tænker lige, at vi skal lige have noget mere træ, og så... Nej, det begynder at sne. Oh my god, lol, det sneer herude. Herude sneer det ikke. Der sneer det, der sneer det ikke. Jeg lægger. Shit. Oh my fucking god. Jeg laver lige et hurtigt hjem. Hvor meget uld har du? Jeg har 5 styks. Godt, fordi så har vi lige præcis til en seng, tror jeg, til os begge. Har du uld? Der lå i hvert fald noget hernede i den her. Der er et. Sengen hurtigt. Værsgo. Hov, du må lige låne alt. Ja. Værsgo. Sten, ja, tak. Så laver jeg. Jeg laver lige nogle fakler også. Ja. En seng der og en seng der. Og jeg placerer dem lige. Okay. Vi er Så. måske... Vi er rimelig malt her. Jeg kan ikke komme ned. LOL, jeg spawnede uden for huset. Det gør jeg også. Luk mig ind! Oh my god. Totalt. Så skal vi bare finde ud af det sted, hvor vi skal bo. Ja, jeg tager sengene. Vi skal også have noget. Sengene, vi skal også... Jeg tager sådan sandet og græskarne og sådan noget. Ja. Og kisten. Okay, vi skal finde ud af det sted, hvor vi skal bo. Ja, jeg tager også lige det her minitræer med. Og vi skal altså også have noget mad, for jeg ved at miste mad. Er du ved at miste mad? Jeg mister mad. Ja, okay, det gør jeg også. Jeg har mistet. En grotte! En grotte! Yeah! Hun er vild med grotter. Og som I også kan se, så er jeg sindssygt lagnet lige nu. Der er et skelet dernede, der skal jeg ikke ned. Ja, så er det godt, der kom sådan en pil ved din højre arm. Ja. Så der er ørken her igen. Mæh. Og bjerge. Og der er sådan 3 grotter. Og grise, vi skal have grise, vi skal have grisene. Ja. Dybt hul. Der skal vi ikke ned. De er sådan noget rigtig noget. Ja. Sådan noget noget. Noget rigtig Grotte ud. Kul. Okay, du kan nok godt komme ned den her grotte. Der er ikke rigtig noget farligt nede. Lige der. Jeg tager også lige det her kul. Og der skal vi nok ikke ned, for det den fører ned til. Jeg er over dig. Jeg er over dig. Over. Og der. Jeg tager. Oh my god. Der er sindssygt mange. Undskyld mit sprog. Men der er virkelig mange grotter. I know. Oh, wow. Men i den her, den tror jeg. Og ja, der er... Jeg kan ikke finde Eller en dig. sum hedder det. Jeg tror ikke, det er der hedder en Hvor er sum. du henne? Jamen, jeg gik op på bjerget, og så gik jeg sådan lidt videre, og så er der en ørken. Okay, jeg går op på bjerget, der hvor du sagde, du var. Så kan du finde... Jeg kan se en sum, eller sådan en, du ved. Ja, der er jeg. Er du dernede? Ja, jeg bliver ved med at sige svamp. Wow, har altså virkelig... Oh my god. Skal vi vide med... Au! Ja, okay, au igen. Au. Også på en anden server, som mig og Sofie, vi spillede. En, som vi selv har lavet. Der fandt vi den en sump. En sump hedder det. Ja, tror jeg. Ja, det er en sum. Der fandt vi en sump, og så fandt vi også et witch house. Heksehus. Jeg kan ikke finde dig. Jeg er sådan gået rimelig langt ind. Hvis I kunne lide den her episode, og I godt kunne tænke jer at se mere, så kan I jo like den her video, eller skrive en kommentar,
I må gerne begge dele. Det har vi det helt fint med. Det kunne i hvert fald være super dejligt, hvis I gad at skrive en kommentar til os. Ja. Og hvad I synes, der kunne gøres bedre, hvad der ikke kunne gøres bedre. Ja. Ja. Og så, så ses vi jo bare på et eller andet tidspunkt næste gang, hvis I har lyst. Og så har vi bare Sofie. Ja. Vil du gøre æren og sige den berømte sætning, som vi har lavet? Held og lavkage i fremtiden.